Rib med 2 ret, 2 vrang bliver en strammere rib end 1 ret, 1 vrang. Man kan se her på maskerne, den består af 2 retmasker og 2 vrangmasker. Og det gentages hele vejen. Og hvis vi vender den om, så ser den også sådan ud på bagsiden. Så når man strikker rib, så strikker man 2 ret, 2 vrang, 2 ret, 2 vrang. Så det man skal huske, det er, at når man kigger på masken, hvad er det jeg skal strikke? Det er retmasker, så strikker jeg 2 ret. Det her er vrangmasker, så strikker jeg 2 vrangmasker. Så man strikker, som maskerne viser. Og det gentages